takk for det. Og så ønsker jeg velkommen til møte i bygge- og eierdomenet. Jeg håper alle sammen ser presentasjonen min nå. Og at agendaen som står på den. Og det som tema for møtet i dag, det at i og med at vi har ny ledelse, i hvert fall delvis, så tenkte vi at vi skulle presentere oss, si litt om oss selv. Har også en post med litt tanker om hva vi tenker om hva som skal være fokus i domenet. Så har vi en liten godbit som kommer fra Sten Sunesen, som skal gi oss en presentasjon av den nye veilederen som kalt for IFC for nybegynnere. Og med det samme Sten har ordet, så skal vi også få noen smakebiter fra Building Smart-konferansen i Porto, hvor Sten da deltar. Så har vi en post som litt spent på mot slutten av møtet, som kalt for runden rundt bordet, og hvor vi tenker å prøve å få en liten dialog og kanskje noen synspunkt på hva som kan være relevante tema for møtene våre i år. Det var stort sett agendaen. Hvis det spørsmål underveis, så ikke det her mer formelt enn at vi sier OK til det. Jeg ser jo stort sett presentasjonen, men jeg tenker hvis jeg bruker møtefunksjonaliteten og ber om ordet, så kan Daniel holde et øye med det. Og da har vi kommet til presentasjonen. Jeg vet ikke om jeg helt komfortabel egentlig med det var så mye personfokus på meg på invitasjonen til møte. Jeg har litt lyst til å si det at det i stor grad en lederduo nå. Daniel og meg har jobbet sammen lenge. Og møtene kommer til å bære preg av at vi leder domenet i fellesskap. Så får vi heller kompensere for denne personfokuseringen på meg ved å la Daniel presentere seg først. Vær så god, Daniel. Takk for det. Daniel Nordberg Sivertsen, ja, og jobbet i Trøndelag fylkeskommune i over 20 år. Før jeg gikk over til Nye Veier og jobbet som BIM-rådgiver på byggeprosjektene i Trøndelag, eller veiprosjektene i Trøndelag. Så da, i Trøndelag fylkeskommune, så implementerte vi IFC som standard utvekslingsformat, som vi aktivt drifter på filformat. Ja, for øvrig så driver med programvareutvikling og med i en startup, for så vidt. Ja, jeg har ikke så mye mer å si om meg selv. Vi kan jo vel bli mer kjent etter hvert. Det får være en god start det, Daniel. Vi skal komme litt tilbake til det utover i programmet og tenke. Men jeg synes jo blant annet at den kompetansen din på IFC veldig nyttig i det forumet her da. Ja vel, så det meg. Navnet mitt Thomas Andersen. Jeg har fått æren av å være leder for det domenet her i neste 2 årene. Min bakgrunn at jeg utdannet sivilingeniør, som det het den gangen, fra NTNU, eller gamle NTH. Min tilnærming til det her, det gjennom 25 års erfaring med prosjektadministrasjon og prosjekteringsoppgaver. Jeg har også erfaring fra BIM i FM, eller Facility Management, fra
anskaffelsen og utvikling av det nye FDVU-systemet til Trøndelag fylkeskommune, som bruker BIM og IFC da, som masterkilde. I tillegg til det så er jeg evig student, nær sagt. Jeg så heldig at jeg bor i Trondheim, og når man er ferdig på Gløshaugen, så har man også den opsjonen at man kan komme tilbake og ta fag og kurs der etterpå. Så jeg er så heldig at jeg kan benytte meg av en del av det her kursene innenfor BIM og IFC, som professor Gjelseth legger ut da. Og det synes jeg veldig artig, både i forhold til det faglige og også i forhold til det her med å bygge nettverk. Så tenkte jeg skulle si litt om hva som er den overordnede hensikten med dagens møte. Og vi har liksom fått denne vignetten en fot i bakken. Si litt om det. Altså på kort sikt så er hensikten med møtet veldig konkret. Vi ønsker å etablere noen omforente rammer for hva som skal være fokus i møtene våre i år. Og ønsker å kvalitetssikre det i en sånn dialog med dere som er til stede i møtet. Så hvis det er noen som har ideer og har synspunkt, så er det egentlig fint om dere noterer dem allerede nå. Og så kommer vi tilbake til det i den posten som vi har kalt for runden rundt bordet, og åpne for ideer og innspill der. I en litt sånn større kontekst så ønsker vi også å starte en prosess som kanskje går litt i bakkant, men som handler om å bygge identitet og tilhørighet til det her domenet. Det begrepet fot i bakken har egentlig dukket opp i flere domener, fordi nå skjer det så mye, og det er så mange initiativ, at på den ene siden så kan det være litt utfordrende å holde oversikt og prioritere riktig hva man skal delta på. I forrige uke så var det ikke mindre enn 3 domenemøter, og alle var egentlig veldig interessante. Så det er en ting, men altså all den aktiviteten som blomstrer, den gjør at den menyen som vi har å velge i, fra både ressurser og tema, den begynner å bli så stor at det kanskje er riktig å begynne å skreddersy tilbud for enkelte grupper, sånn at man på en måte får en sånn, jeg kaller det for skreddersøm av det som er relevant fokus for de forskjellige domenene da. Så det har vi i hvert fall i bakhodet når vi holder på nå. Så har vi tenkt at som en inngang til diskusjon rundt hva skal vi ha som tematikk og fokus, så kan det være nyttig på mange måter egentlig å ta en kikk på mandatet som vi har for bygge- og eierdomenet. Vi tenker at det faktisk er en sånn ganske godt styringsverktøy for hvordan vi skal tilnærme oss det her. Det holder oss innenfor det som er fundamentet og rammene kanskje for det vi skal drive med. Det gir oss veldig god pekepinn på hva det skal være. Så vi tenker at det kan være en nyttig oppvarming å ta en rask gjennomgang og kikke på mandatet før vi fordyper oss i diskusjon, sånn at vi har en sånn felles plattform som vi holder oss innenfor. Så har jeg lyst til å si at jeg synes det er et veldig godt mandat. Det oser at det er gjennomtenkt og gjennomarbeid. Og jeg synes det er både mange klargjørende og gode tanker bak mandatet, samtidig som at det er åpent nok til at man
kan sette sitt preg på det, og detaljere det. Nå det sånn at Torkel har vel lagt ut mandatet i sin helhet på chatten, så det kan dere ta opp selv, og så bla litt i, mens vi kikker på noen litt sånn utvalgte tema som vi tenker relevant for det som tema i dag. Og vi starter her egentlig i det som mandatets punkt 2, som peker på hva vi skal gjøre, hva vi skal ha som mål, og hva det handler om. Jeg tenkte jeg skulle bruke rød farge på det jeg synes viktigst her, og det ble mye rødt. Men sånn, nyttig å slå fast at det vi driver med, det digitalisering av bygg- og anleggs- og eiendomsnæringen. Og at vi også jobber for å muliggjøre flyt av informasjon. Og at det handler om digital informasjon basert på åpne standarder. Jeg tenker at de 3 punktene der egentlig sier veldig mye om hva som de overordnede temaene, i hvert fall for oss. Og til høyre så en sånn ganske grei oppsummering, orientering om hva et domene faktisk for noen ting. Og her det også noen retningslinjer som greit å være klar over. Det var fra mandatets punkt 2. I mandatets punkt 3 så har vi fått litt mer utdyping på hva som formålet. Det listet opp her. Vi har festet oss litt med det her med å utveksle erfaringer. Det kanskje både det viktigste vi gjør, og det som enklest å realisere. Og vi synes det viktig at vi bruker litt tid på å bygge tillit internt oss imellom. Jeg tenker at det at vi har en atmosfære av tillit til hverandre og åpenhet, det gjør at vi kanskje dobler mulighetsrommet for hva vi kan holde på med. Og heve verdien på det å være med veldig. Jeg synes at nå vi flinke til å dele det som går bra, og det skal vi fortsette å gjøre. Det viktig å få fram det, og det viktig å feire sine seire, nær sagt, og orientere og kommunisere det til alle. Men jeg tenker også at det kanskje kan være like interessant i det domenet her også del det vi sliter med. Altså at vi har rom for å diskutere og også utveksle erfaringer innenfor det her med problemdefinisjon. Jeg husker litt sånn tilbake fra noen år siden, da aktiviteten litt var fullt så høy, og man var litt sånn famlet seg og følte seg litt fram for hva man skulle holde på med. Så var det helt vanlig at vi fikk innspill fra ulike deltakere om hva som var status, hva man drev med, hva man ønsket å komme i gang med, og ikke minst hvilke problemer man hadde å forholde seg til. Og det synes jeg var veldig interessante øvelser, og jeg synes at jeg lærte veldig mye av de seansene også. Så vi har med oss en tanke inn i det her forumet nå, om at vi må prøve også få med oss den siden også. Greit.
Så blir mandatet i punkt 4, hvis jeg husker riktig, så veldig konkret i forhold til å foreslå tematikk. Og hva som kan være sentralt. Den ikke uttømmende og vil utvikles løpende over tid, men her peker man litt overordnet på det her med BIM i drift og forvaltning, prosjektering og byggefase. Så har man en del veldig konkrete tema som kan være relevant. Og vi skal supplere dette her og så komme tilbake på det her også i denne posten som vi har kalt for runder rundt bordet. Men noter dere gjerne hvis at det er ting dere ser her som sammenfaller med det dere er opptatt av og tenker dere at vi jobber mer med, så åpner vi for en dialog rundt det senere. Ja. Og det var egentlig det vi hadde tenkt å si litt om innledningsvis. Og vi har kommet fram til den posten på agendaen hvor Sten skal gi oss en presentasjon av veilederen IFC for nybegynnere. Jeg vet ikke, Torkild, ser du om Sten har dukket opp? Han vel ikke her enda. Han jo litt farter rundt i portene på Bring Smart International-konferansen, så vi hadde litt logistikk med å bare få han mellom møtene der. Skal vi se. Han sa vel mellom 9:20 og 9:30. Så vi jo akkurat gått inn i den, skal høre med han, om han... Yes. Det fint, Torkild. Så kan jo vi fylle ventetida, nær sagt, med litt småplukk, som vi har kalt det. Vi har fått, og Torkild har lagt ut en ny intranett-side, som jeg tenker kanskje kan være greit å vise. Det sånn lite apropos til at ser dere Du må slå av presentasjonsmodus. Ja. Vi var jo inne på at det mange initiativ, mye som skjer, og sånn sett så jo dette her, var det vel nå, Daniel? Måtte ikke slå av. Ikke sant. Sånn sett så kan jo denne intranettsiden hjelpe oss egentlig veldig i forhold til å holde oss orientert om alt det som skjer. Vi inne på siden nå og ser at konferansen som blant andre Sten på nevnt. Den fra tirsdag 24. Og pågår fortsatt. Litt om den norske delegasjonen der. Her det også informasjon om møtet som vi sitter i nå. Konferansen 15. april nevnt. Jeg håper alle merker seg den. Det jo en begivenhet som kan være veldig bra å få med seg, både i forhold til det et imponerende faglig program på den konferansen, men det vel kanskje også viktig å være til stede sånn i forhold til å bygge nettverk med andre likesinnede. Og det også en løpende informasjon her om andre domenemøter. Teknisk her. BIM Open og i hele tatt
kan man finne veldig mye informasjon her om ting som skjer. Og det er fint at det blir samlet på en plass, og såpass ryddig som det er. Kan bare skyte inn mens vi venter på Steinar at det ligger også spesifikt informasjon under hvert enkelt domeneside, så hvis du går på fagnettverk, Thomas, og trykker på byggherre nederst der, så skal det også være listet opp med informasjon som er relevant for domenet, så vi oppdaterer fortløpende der. Det vil være kommende møter og opptak som er tilgjengelig og alt. Så hvis du vil ha på en måte sånn one-stop shop for det domenet man er investert i og deltar i, så kan man også finne det der da. Det kan være greit å si. Skal jeg få lagt inn bildet ditt, Daniel, der også, siden det var dobbelt lederskap her. Ja, men det er bra. Rett skal være rett. Jeg har sendt en melding til Sten, så han rasker vel seg litt på her. Jeg vet at det er mye frem og tilbake i de summit-møtene. Da foreslår jeg at vi bevilger oss 1 minutts pause, og så fyller vi kaffen for dem som har behov for det, og så møtes vi 9:26. Hej Sven. Hallo. Hei, Sten. Da kommer du i grevens tid. Vi er egentlig akkurat på minuttet på programmet. Det siste minuttet har vi brukt oss å fylle på kaffekoppen, så Ja, det var den gode idé. Så nå er vi klar for din presentasjon. Riktig. Takk for at du stiller, forresten. Jeg vet at du har det travelt, og at det er mye som foregår der du er. Men det er fint at du tar deg tid til å bidra her også. Selvfølgelig. Hyggelig at du vil snakke med mig. Så der er vel egentlig 2 ting, jeg er blevet bedt at sige noget om, og slik jeg forstod, så vil jeg da gerne høre om den her IFC for begyndere først. Og så skal jeg sige lidt om, hvordan det er at være på en Building Smart Summit. Og om jeg akkurat holder de tider. Nu er der sat ganske ravst med tid af. Jeg ved ikke helt, om jeg brygger helt så mye tid. Lad os prøve at gøre det lidt uformelt. Gerne afbryde og stille spørgsmål. Det bliver altid morsommere, når det er dialog, end hvis det bare er indvejs. Så ja, jeg starter bare, hvis det er greit. Hyggeligt at se det andet. Skal sige først lidt om IFC for begyndere, som jo blev sendt på høring for uger siden, var det vel? Der.
Det er jo egentlig et initiativ, vi har snakket om ganske længe, og gået lidt rundt os selv. Der var faktisk, jeg tror det var tilbage i 2024, at efter konferencen, der var vi ude, eller der spiste vi jo en middag, og der kom der nogen til mig og sagde, at altså IFC-dokumentationen, den er sikkert god for teknikere, men vi må have noget, der er enklere at forstå. Og jeg har egentlig taget mange tilløb til det her mange gange. Men for nogle måneder siden begyndte jeg egentlig bare at skitse lidt på, hvordan det kunne se ud, og begyndte at dele det lidt med ganske naturlig leder af teknisk domæne, Jan A. Kohl, og så har jeg nylig haft et samarbejde med Frode Lund Tharaldsen fra Vand- og Afløbsetaten, fordi vi udgav jo sammen en vejleder af retningslinjer for VR-detaljmodeller, og der afslørte han sig jo som meget inde i IFC. Og det her, det er altså ikke sådan en formel gruppe, og det er bestemt ikke fordi vi har prøvet at ekskludere nogle andre. Men det blev sådan mere skitse og så videre, det som egentlig endte op med et dokument, som vi nu har sendt på høring. Og hvis der er flere, der har lyst til, og når man har læst dokumentet, siger man, jeg synes, der mangler noget, eller jeg synes, det kunne være spændende at diskutere nogle ting, så gerne bidrag. Ikke bare med selve høringen, men også gerne blive med i gruppen. Så vi kan gøre det lidt organisk. Og jeg tror, at jeg skal sige lidt på slutten om det også, men at vi kan kanskje gøre det et lidt levende dokument, så når vi ser, at der er nogle ting, som folk kanskje synes er vanskeligt, så kan vi prøve at få det med. Hvorfor vi overhovedet trænger en vejleder til IFC? Den dokumentation, der ligger på Building Smart International sin hjemmeside, den tekniske hjemmeside, den er jo typisk for teknikere, dem der udvikler programvarer. Så den har en ganske fast struktur. Og egentlig burde det for os, alle for os andre dødelige, burde det være slik, at IFC skulle være så bedre implementeret i programvaren, at det ligesom var noget, der skete under panser, at vi faktisk ikke rigtig trængte det. Det er jo desværre ikke virkeligheden, at der er vældig stor variation i, hvor bra IFC er implementeret i forskellige programvarer. Og det gør jo, og det skyldes jo ofte, fordi alle programvarer har sin egen proprietære databaser, som er mere eller mindre så at sige, tilpasset strukturen i IFC, og derfor også kan have vanskelighed ved at oversætte direkte. Og derfor bliver der små forskelle, som skaber krøl, når man skal op sammen. Og det burde gøre, at man egentlig skal være ofte ganske ekspert på sin egen programvare for at forstå det, og der opstår disse behov. Så vi har sagt en klar begrænsning, at vi kan ikke give vejledning i opsæt i selve programvaren, altså hvordan en IFC-eksport skal se ud. Programvaren er noget, der opdateres årligt. Hvis vi skal til at have de programvarer, hvilke programvarer skulle vi så vælge, og hvilke skulle vi så udlade. Så hvis man ønsker noget der, så vil jeg kontakte min lokale leverandør, eller min leverandør af programvaren, og så bede dem kanskje om at give noget mere information på det i forhold til behov. Så det vi ser på, det er IFC-delen. Og forhåbentlig så kan den her vejleder give lidt mere end styrke brugers i argumentationen om, hvordan det bør fungere i blandt andet i dialog med programvareleverandørerne. Så det var kanskje også lidt et formål med det her. Så målgruppen, det er egentlig alle, som arbejder med information på IFC. Vi ser, at der er flere brugere. Vi ønsker jo at få flere til at benytte åbne standarder, og herunder IFC, og IFC det er så det, vi kan bedst i Building Smart. Der findes selvfølgelig andre gode åbne standarder, GML og den slags. Og så kan det også være fint at have lidt en fælles reference til nogle lidt sådan grundlæggende principper. Og så er det jo ikke meningen, at man skal læse den her som en roman fra perm til perm, men mere at bruge det som et opslagsværk, hvis der er noget, man lyrer på. Så, og det her, det er ikke
en komplet vejledning, som handler om alt om BIM. For der er faktisk også planer om at lave en BIM eller åben BIM for begyndere, som ser lidt mere på sammenhængen, samhandling og kanskje også sådan en åben BIM arbejdsflyt. At IFC står selvfølgelig ikke alene. Der er IDS-format, der er BCF-format, der er BSDD og så videre, og hvordan de fungerer sammen. Og ser kanskje også behov for at lave noget inden for, fordi det kan man sige være lidt procestekniske, den BIM for begynder. Og så er der kanskje også behov for en lidt sådan endnu mere letlæst vejledning til Puffin/ISO 19650. Men den er nok lidt længere øde. Jeg er allerede begyndt at skitse lidt på BIM for begynder, hvordan den kan se ud. Puffin for begynder, det ligger længere ud i fremtiden, og det kan godt være, at jeg kan gøre behov for det. Så den her vejleder, den fokuserer på IFC. Og der er faktisk ganske mye at skrive om. Viste sig, jeg havde egentlig et mål om, at den ikke skulle være mere end 10 sider, og nu er udkastet på 35. Og vi har faktisk fået nye idéer til skrives. Så den her dokumentation, jeg snakker om fra Building Smart Internationals hjemmeside, der ser linken hernede, og alle, som er med på mødet, får selvfølgelig præsentationen. Så der kan man gå ind og se det der, for dem, der ikke har det. Og der findes flere. Der findes dokumentation på hver enkelt standardversion, altså IFC-version. Og den sidste, der ligger ud nu, det er IFC 4.3. Den er jo altså, desværre, det kan være lidt vanskeligt at læse. Jeg har selv måttet bruge noget tid i mine yngre dage på at skulle finde rundt i den, og når det virkelig begynder at se på relationer og hvordan man bruger attributter og virtuelle objekter til at bygge relationer mellem, så falder jeg altså også af, må jeg indrømme. Det gode ved den her IFC 4.3, kan jeg bare lige sige, at den har et søgefelt her. Og det havde de ikke tidligere. Så hvis man faktisk kender navn på en egenskab eller et objektklasse eller noget, så kan man faktisk gå ind og søge der og se, hvad findes. Så der er nogle ting der. Hvad består den af? Først er jeg enig, den har 4 afsnit nu. Og den ene siger, hvor forklarer egentlig, hvad IFC er. Det også har sagt nu, at det er jo det, der bygger bro mellem programmer, man kan udveksle på tværs af ulike programmer, som har alle sammen sine egne databaser og sine egne filformater. Så prøver jeg også at sige lidt om, hvordan IFC er struktureret og bygget op, så man forstår lidt, forklarer nogle af begreberne. Så går vi lidt mere ind på, hvordan det brygges, og så har vi også nogle praktiske afvejninger, lidt sådan faldgruver, ting at undgå, tips og tricks. Den er kanskje ikke helt så udviklet, men endnu. Og så har jeg fået en ny idé, og nu venter vi til, hvad der kommer af høringsindspil, før vi gør noget mere. Men kanskje vi faktisk også skal give en vejledning til, hvordan man kan læse den her, i hvert fald på et mere overordnet niveau. Men det får vi diskutere og se på. Så det jeg skal vise nu, det er nogle sådan uddrag af høringsudkastet, så det er det er ikke en udtømmende liste, der er nævnt en god del mere i dokumentet, så det her det er bare kanskje lidt en teaser. En af de ting, som er vigtigt, når man skal lave modeller, det er jo at have sådan et modelhierarki. Det er det, vi ofte kalder rummelig nedbrydning på norsk, eller spatial breakdown structure. Og det man ofte, der er forskel på bygning og infrastruktur. Beklager, jeg bor på et hotel, hvor der sker ganske meget nede på gangen, så hvis man hører ytring i baggrunden, så er det jo noget af det, der sker, for bare at beklage. Det er lidt vigtigt, at man har en god byggestruktur, således at man er nede på det, i det tilfælde, hvis der kan se skærmen, så er man nede på den enkelte dør her, og den dør, den kan være knyttet både til en væg, og den kan sidde også i en space. Og den space, den er knyttet til en building story, som sidder i en building, og den building, den er placeret på en site,
og siden, hvor der kan være flere sites, så den er en del af et projekt. Og IFC Project, hvorfor den hedder det? Det burde have heddet noget andet, fordi der får man association til selvfølgelig, at det er projektnavnet. Og det var sikkert også sådan, det var tænkt. Man tænkte kanskje ikke helt så meget FDV, da man lavede de første versioner af IFC. Men det er egentlig bare ruten, det er det øverste niveau. Og hvorfor det her er vigtigt? Jo, altså det er vigtigt. Det her, det skal normalt håndteres af programvaren. Så det man egentlig skal være opmærksom på, det er, at man skal gå ind og sige, jamen, hvad hedder projektet? Hvad hedder den site, som en bygning står på? Hvad hedder bygningen? Vi have en leak opdeling i etager og en god identifikation af både spaces og det enkelte element. Og det er sådan set det handler om her. Og det samme nu med IFC 4.3, hvor vi har fået åbnet op for infrastruktur, så er der jo pludselig også noget, der hedder IFC Bridge og Bridge Part og så videre. Og der har man jo ikke længere etager. Så det er en anden måde at tænke på. Du har stadig project, du har stadig site, men nu kan man have road og bridge, og du kan have road part og bridge part. Så det er lidt andet at tænke på, men strukturen er egentlig det samme, og det handler akkurat på samme måde der, og finde ud af, hvordan man skal bruge det. Og som man ser heroppe, nu bliver det sådan lidt teknisk spidsfindigt, at man ser, at her går der nogle pile, både fra building story ned til space, men det er jo ikke alle discipliner i bygninger, tekniske discipliner. For eksempel brygger ikke nødvendigvis spaces, altså rum. Så der ligger elementerne, altså for eksempel en dør, direkte under etagen. Så det er lidt sådan, det er bygget op. Og prøv at give lidt information om, hvad det er, hvorfor det er vigtigt, og at man skal huske at fylde ud af det. Man skal ikke bare gøre det en gang for hver model, man lager, så det er jo ikke den store job, men det er faktisk lidt vigtigt. Og det er især vigtigt på forvaltningsdelen, så man har god styring på det. Det her vist nu, det handler om nogle relationer, der findes mange andre relationer. Og bare for at komme med et eksempel på det, så er der for eksempel et vindue, som sidder i en ydsparing, som sidder i en væg, som er knyttet både til et rum og til en building story. Alt det her, det er faktisk relationer, som håndteres af IFC-modellen. Således at vinduet ved, hvilken væg den sidder i, og hvilken åbning, og hvilket rum, og hvilken etage. Og relationer er en kæmpe vigtig del af hele IFC-standarden og struktur. Så man har en logisk opbygning på det. Materialer. Det er jo også lidt, hvordan materialer kan være, og materialer kan være flere ting. Og faktisk prøve at forklare lidt, hvordan man har sammenhæng. Og det igen, det der er også relationer. Hvor du siger, du har faktisk nogle, hver gang der står sådan en IFC, så er det faktisk en såkaldt entitet. Entitet kan både være en væg, men det kan også være en virtuel greje, som er en informationsbærer. Og i det her tilfælde, så er det jo noget, der peger på et objekt, og noget, der peger på et materiale, og man kan både beskrive det enkelte materiale, man kan beskrive opbygning af materiale, og også geometri i opbygningen af materialet. Så her er der en række der materiale, det enkelte lag, sammenhængende lag og geometri på dem. Og det her, der begynder det altså at være i kanten af kanskje, hvad man kan forvente, at den vanlige brygger trænger og hvile. Det her er jo heller ikke noget, der spiller særlig mange programvarer, så vidt jeg har forstået. Men det kan vel lige være greit at vide, hvad det er. Og ofte er det jo håndteret af programvaren, deroppe man lægger materialer ind. Egentlig også bare for at fortælle, hvad er det, man brygger IFC til. Og det handler jo om, at alle programvarer har en intern database, og så sidder der en IFC-oversætter, sådan import-eksport. Og hvad er det, der sker, når man eksporterer noget? Så omsætter den alle delene, og også hele det rummelige hierarki, og skaber en masse relationer til disse IFC-klasser entiteter, både de virtuelle og selve
komponenterne, som repræsenterer noget fysisk. Og så har du den her GUID, som er en global unik identifikator, som er en streng på 22 alfanumeriske kode, som genereres vilkårligt. Og fordi den er vilkårligt genereret, så er sandsynligheden for, at der findes to GUIDs, og den er på 22 alfanumeriske cifre, så er chancen for, at der er to like, den skal være minimal. Du har den rummelige nedbrydning, som den laver, og så netop en række andre relationer, og så selvfølgelig egenskaber, som beskriver ting om objekterne, og kan også være om systemer. Og så kan de overføres til en anden program, som har en tilsvarende oversætter, og som jo gerne skulle være den samme. Og det er jo så helt ganske gå galt en gang iblandt. Det er, at de har lidt forskellige tolkninger til, hvordan man skal brygge og navnsætte disse her. Men ideelt set, så er det jo altså oversætter til oversætter, som så oversætter til den interne database, og det er det, der gør det muligt, at man faktisk kan udvikle på tværs af programmer. Det tænker jeg, de fleste her allerede ved. Koordinatsystemet georeferering, det bruger vi ganske lang tid på at forklare, så det her er på ingen måde udtømmende beskrivelse af det, men det handler jo egentlig om, at når man georefererer, så kan man angive fra IFC 4 og også 4.3, så kan man brygge det, der hedder en IPSG-kode, som gør, at man faktisk kan udtrykke, hvad er det for et kartdatum, kart- og højdedatum, som benyttes. Og så kan man også angive et nulpunkt. Det kan være kartet, og så angiver man et nulpunkt. Og det nulpunkt har så også en relation til bygget. Og det kan være, dette nulpunkt kan sidde ret ved siden af bygget, såkaldt lokalt nulpunkt. Det kan også være, at man brygger et kartes nulpunkt. Det gør man typisk på infrastruktur, og der ligger den jo mye længere fra selve bygget. Og så angiver man også retning i forhold til kartets nord. Det her er det vigtigt, at man skal huske på aldrig at sny modellen i forhold til kartets nord. Man skal kun sny view og så videre, hvis man skal gøre det og arbejde med det. Så, men det her, der er skrevet en god del mere om det i vejleder. Og vi hører jo vældig gerne tilbagemeldinger på det. Så findes der mulighed for, hvis man har brug for en egenskab, og som ret og slet ikke findes i IFC, og så kan man jo kanskje slå op i NS8360, vejlederen til NS8360 del 1, som hedder G1 etterpå, og den sidste version er vel fra 7.5, og nu er vi i gang med at allerede nu lave en ny version af den. Der ligger en liste over såkaldte norske egenskaber, ting vi er enige om, kunne være lyrt at have i tillæg til IFC-standarden, og som vi ikke tror, at vi får ind i IFC-standarden, det trænger vi ikke, men vi prøver at sige, at hvis man skal bruge den, så hvorfor ikke kalde det samme, i hvert fald i norske. Og så har man en beskrivelse på det. Men hvis man ikke finder den der, så er der altså mulighed for at lave sit eget. Og der skal man så, når man laver et egenskab, så skal man også lave et nyt egenskabssæt. Og der kan man ikke bruge de standardiserede præfixer på det, PZ og QTO, så må man lave sit eget. I dette tilfælde, der siger vi NO, fordi der følger man landskoden, og så i det her tilfælde Building Smart Norge. Således at man kan se, at nu er det Building Smart Norge, som har lavet den her. Og så har man et navn på egenskabssættet, som siger noget om, hvad kan man forvente, at egenskaberne de indeholder. I dette tilfælde er det Product Identifiers. Og det vi egentlig vil ende op med, det er, at vi vil gerne have et nok-nummer på altså bygtjenest sit produktnummer. Så det er egentlig, hvordan man gør det. Det er egentlig ret, der er ikke nogen, man trænger ikke at spørge om lov eller noget som helst. Så det her, det giver en lidt mere ens måde at gøre det på. Præfix skal gerne sige lidt om, hvem er det, der er ansvarlig for, og hvem har gjort det, og navnet på egenskabssættet, netop sige lidt om hvad er det egenskaberne, de gør, og så kan man have for eksempel NOP og NF, og der er jo en række andre egenskabs identifiers, som man kan lægge ind her. Så lidt om det, og det er jo bare noget, vi har forklaret. Det er sådan set ikke en del af IFC standarden. Det er faktisk en del af NS8360, men det kan være fint at have en regel også, hvis man trænger at gå lidt yden for standarden. Så der er DATOG.
som jo er en måde, og blandt andet hvis man skal lave slike egenskaber, at man kan lægge det ind her. Det man ser her, det er, IFC ligger jo også i dataordbog. Det er jo Building Smart dataordbog, BSDD, men man kan have mange dataordbøger, og som så kan have relationer i forhold til Building Smart dataordbog. Det sikrer, det er, at du har en definition, som er en entydig definition på det, der hedder International English. Og så har den også en kode, en identifier. Den har også denne UID, som ligesom en GUID. Den har så godt nok på 24 cifre, så den ikke forveksles med en GUID for IFC, som er en maskinlæsbar kode. Det betyder, at definitionen er en væg, og navnet i IFC er så IFC Wall, og den har en URL, har en definition på, hvad det er, og den har også en maskinlæsbar kode. Og det kan så oversættes til alle de sprog, man har lyst til at oversætte til et tillæg. Så det her er det samtidig en måde at kunne bygge bro mellem og snakke lokale sprog og stadig forstå hverandre. Så dataordbog er noget, som vi jo egentlig har det er en norsk idé, og kom i 00'erne, og man har arbejdet længe og hardt for, at det her skal blive brugt, og det virker som om det begynder, jeg vil ikke sige tager af, men begynder at blive brugt nu. Og jeg tror faktisk, når vi kommer til næste version af IFC, der har man faktisk planer om at slanke mange af de eksisterende egenskaber og ned, fordi man siger, at der er vældig meget i IFC-standarden, som aldrig er blevet implementeret og aldrig bliver brugt. Og det vil sige, at hvis man har en behov, så lægger man den selv i en dataordbog, og så skal til gengæld programvarerne være bedre til at håndtere koblingerne til en dataordbog, således at man kan arbejde mere med lokal kontekst. Det tror jeg er spændende. Der er lidt noget med at forklare, at der er forskellige måder at have geometrisk repræsentation i IFC. Nogle af dem for eksempel kan bare lige forklare, altså nogle af dem med det, der hedder swept solids, det vil sige, at en væg, som for eksempel kan trækkes i to retninger, men kanskje ikke i den tredje retning, men du kan, her kan du faktisk ekstrudere længden på et rør, eller en søjle, eller en væg. Den mest komplekse, det er jo der, hvor du har sådan nogle operationer, hvor du enten kan lægge former til andre former, eller trække former fra nogle former. Og ofte kaldt Boolean. Det hedder Constructive Solid Geometry. Det er den mest komplekse, og ofte den, som gør, at havde vi fået det til, så kunne vi få mere det begrebet roundtripping, at man kan sende en IFC-model fra en applikation til en anden, og så kan de jobbe videre med den. Det er jo ikke sådan der i dag. Ofte så får man enten en kombination af swept solids og det, der hedder boundary representation. Boundary representation er egentlig bare, at du ser bare overfladerne. De fleste, som har siddet og set i en Solibri-model, eller en anden model, hvor man sådan kytter igennem, laver et snit gennem en model, og så ser man, at med alle de her betondække, de er jo egentlig bare helt hule, fordi det er bare sådan en ytterkant, og det er typisk boundary representation. Det er en helt død præsentation, du kan ikke gøre noget ved den. Og du ser bare den ydre afgrænsning af et objekt. Det er den enkleste måde at overføre det på, og det er derfor, der er mange programmer, som bruger det. Det her det er faktisk en af grundene til, at ting kan blive fejl. Det er, at en IFC-eksport og en IFC-import, den fejltolker, om det for eksempel er en swept solid eller en boundary representation. Og så er der sådan det med triangulering. Mesh, det er en anden måde at vise boundary representation på. Der er vi vel kommet ned til den sidste del, hvor i hvert fald høringsversionen af vejlederen, hvor der er sådan en række diskussioner eller faldgrupper eller tips og tricks, sådan man snakker om. Og der er ganske mange både rådgivere og ikke mindst underleverandører og entreprenører, som har lavet sin egen hitliste på gode egenskaber, som de trænger. Og så har de lavet et egenskabssæt for sig selv. Og det man ser i eksemplet her, hvis der kan se min skærm, det her det er faktisk noget, der kommer fra arkitektbedrifterne. Der har man baseret på et projekt, jeg tror regeringsportalet, lavet et egenskabssæt. Man har da været så venlig at indeksere noget, som man ikke gør i IFC-standarden. Det bryder ligesom med alle
konventioner, men også bruger også norsk på selve egenskaben. Og det her det er sådan noget, man finder vældig nyttigt, og så ligger det her egenskabssæt på absolut alle objekter og rum og det hele. Så trænger alle underleverandører, alle som skal brygge det, det er typisk for de udførende, de trænger kun at se på et egenskabssæt. For man siger, at man kan ikke få til at få for typisk underleverandører og underentreprenører til at lede efter information i flere egenskabssæt. Det får man med til. Så kan man noget om den logik. Det der er problemet her, det er, at så laver du et egenskabssæt, som er vældig godt anvendt for projektgennemføring og typisk bygning. Men man har ikke rigtig tænkt på drift. Så skal du kanskje lave et nyt egenskabssæt for drift, men der ligger informationen allerede her. Så den her, man ser på den figur, der er på venstre side, det med at have indefineret egenskabssæt, det kan godt være, det er rigtigt nok, at det her lidt en forudsætning for at få flere til at kunne for eksempel bygge direkte efter model, eller mere efter model. Altså må man forenkle visningen. Men derfra så til at sige, at man skal hardcode, det vil sige, at man skal bryde med IEC-standarden, bryde med NS 8360-reglerne og den slags, og bare lave et egenskabssæt, hvor ikke alle egenskaber passer med det objekt, som man lægger det på, for eksempel. Og man bryder med kontekst, syntaks og alt sådan nogle ting. Det er kanskje ikke det, der er vejen frem. Jeg tror især, hvis man er forvalter, og der sidder sikkert nogle repræsentanter for forvalter med i mødet her, der burde man jo være interesseret i, at information lægges rigtigt i henhold til standarden, således at den er anvendelig i hele byggets livsløb, uafhængig af, hvad man skal bruge det til. Så det man kanskje skal prøve at finde, det er lidt en midtvej her, og gå til programvarer og sige, at nu er der flere programvarer, som må have en visning af favoritegenskaber, således at egenskaber ligger fortsat i henhold til IFC-standard, der hvor det skal være. Men så kan du samle dine favoritegenskaber i en visning. Ikke hardcoding, at man kalder egenskaber noget andet, men du har en visning, og som også kan have for eksempel norske oversættelser, og kan være en helt egen forklaring på det og alt det der. Så det her, det er noget, der kan løses teknisk, og burde ikke være så vanskeligt heller at få til. Men det får vi ikke til, hvis vi bliver enige om en speciel tilnærming. Det er lidt sådan en diskussion, som faktisk tages op i vejleden. Der er også lidt nogle andre, som forklares. Det er jo for eksempel, at i nogle tilfælde, så findes der så at sige standardiserede mekanismer, hvor man så angiver fri tekst i stedet for. Så er det her med, at der findes forskellige måder med geometrisk repræsentation, som kan skabe lidt krøl. Så er der, at man brygger enten ikke brygger eller brygger fejl typeobjekter. Det er jo hvis for eksempel den kendte IFC recovery, som både kan være isolation, og det kan være gulv, og det kan være himling. Så den der typeobjekter, det kan være vældig vigtigt at angive. Jeg er ikke faktisk sikker på, om ja, det var selv, der lavede den her liste. Eller det, jeg mente med typeobjekter, er, at man faktisk angiver information ikke på typeobjektet, men på hver enkelt objektforekomst. Det vil sige, at man duplicerer og dermed genererer alt for mye information i modellen. Mangelfuld rumstruktur, rumafgrænsning, fejl eller mange georeferering, selvfølgelig vigtigt. Og så er der også lidt forskellige forventninger til Model View Definition, certificering. Model View Definition er jo egentlig det, der beskriver, hvad er det, som en programvare skal støtte af information. Og når man certificerer en programvare for IFC, så er det i henhold til en Model View Definition. For det meste er det Reference View, som bruges der. Og hvad kan man forvente af en programvare, som gør det? Der ligger nogle mekanismer der, hvor det faktisk er op til den enkelte programvareleverandør
at definere, hvilken del af Model View Definition deres program var ment for at støtte. Så en certificering betyder ikke, at den programvare nødvendigvis støtter alt 100%. Så det her det er lidt tips og tricks, så hvis der er noget, flere ting, der gerne vil have, at vi skal tage op, så gerne lad os vide det. Så hvis man har lyst til at læse dokumentet, så kan man gå ind på vores hjemmeside under standarder, så ned den menu, ned til træksmenuen, der hedder standarder, så findes der en undermenu, som hedder publikation eller standardafhøring, og der finder man den der. Så det vi ønsker at indspille på, og så man kan også bare følge linken her. Det som vi ønsker at indspille på, det er jo ting som, hvis I ser noget, der er decideret fejl, ting som fortsat ikke er tilstrækkeligt godt beskrevet, så det kan misforstås. Hvis der er noget, der savner, og så kan jeg også sige lidt om, ja, det er fint nok, der beskrevet det her, men det er fortsat for vanskeligt at forstå, så der må faktisk bruge mere tid på at forklare det på en mere pædagogisk måde, kanskje bruge flere illustrationer, så skal vi prøve så godt vi kan. Der er fortsat lidt tid til at have en god måned til at give høringsindspil. Vi slutter høring den 30. april, så der glæder vi os til at få indspil på det. Der er en ting, hvis der kommer til at give høringsindspil, så kan man bare sige, at når man laster ned høringen indspillet, så kommer der den zip-fil, der kommer automatisk med et Excel-ark, og vi vil meget gerne have, at man bruger det Excel-ark, for der udfylder det, hvem det er, og hvis der har 10 kommentarer, så behøver jeg bare skrive, hvem det er en gang, hvis det er den samme afsender. Gerne skrive, hvilket punkt som det er, det synes, der skal enten forbedres eller ændres eller hvad, og hvis det er et nyt punkt, så skriver man, det er et nyt punkt. Og så faktisk prøve at komme gerne med en mest mulig færdigtykket tekst, hvad det gerne vil have ind. Hvis det her handler om, at der faktisk gerne vil have en bedre beskrivelse af noget, så kan vi selvfølgelig ikke forvente, at der kommer med en færdigtykket. Så bare skriv det, der er et nyt punkt, og så beskriv situationen. Hvad er det, I gerne vil have, vi skal forklare noget. Det her, det gør det muligt for os at kunne komme tilbage til det, hvis der er noget, vi ikke forstår, når vi skal behandle høringskommentarerne. Erfaringen er jo, at hvis man bruger lidt tid på det her, så er der også en mye bedre chance for, at høringsindspillene de faktisk bliver med på en god måde i den endelige version. Så i værste fald er, hvis man bare sender en mail og med en ganske utydelig specifikationer, hvad man savner eller er uenig i, at det ret set bare bliver misforstået og ikke kommer med. Så det er ja. Og der findes jo ikke nogen dummies, så der findes ikke dumme spørgsmål. Det her det er for begyndere, så hvis der er noget, der lurer på, så vil vi gerne høre fra det. Og så tænker vi vel i første omgang, at man egentlig bare sender den ud som en blække. Men jeg ved, at Torkel, min gode kollega i Bildningsborg, har en idé til at komme op med i hvert fald dele af den på en mere sådan en søgbar wiki-løsning. Og vi fandt faktisk frem til kopi af den gamle wiki, men den er altså desværre ikke særlig beskrivende, så det er ikke den, vi skal jobbe videre med. Og så tænker vi, at det skal være et levende dokument, som opdateres lidt afhængig af, hvor mange indspil vi får på den, og hvad vi ser af behov. Så det får vi se på. Så det var den del. Er der nogle spørgsmål? Jeg håber, I har hørt mig. Ja. Godt. Jamen, jeg sidder på et hotelrum i Porto, så godt være at forbindelsen ikke var helt så god. Ja, men hjertelig takk så langt, Sten. Bare så helt sikkert med at jeg oppfattet at selve veilederen ligger på
intranettsida vår under standarder og publikasjoner. Hva med presentasjonen? Kan vi få den også, sånn at den kan være et vedlegg til møtet her? Ja, selvfølgelig. Jeg skal sende den over. Så jeg så, at Frode havde en hånd oppe, men jeg kan bare lige vise. Nu skal vi lige se på, hvorpå man finder den. Deler min skærm igen. Og så kan man jo nyde, at Torkel har lavet en ny hjemmeside, som er mere dynamisk. Og hvor der jo også er den her kort forklaret, som har vældig lækre og dynamiske beskrivelser af alle de her ting, og når man klikker, men det var ikke det, jeg skulle egentlig vise. Høring her på, der ligger der, at det var under standard og høring. Og I ser for begynder, så laster man ned her. Så og vi skal selvfølgelig gerne dele. Skal vi slippe Frode til? Ja. Hei sann. Jeg bare understøtter det Sten sier. Altså, det egentlig veldig gøy og veldig lærerikt å være med å skrive denne IFC for begynnere. For da, det å bare snakke om IFC, det at vi i forståelse, i stedet for at vi alle, som ble sagt i begynnelsen, sitter litt for oss selv da. Så det å kunne snakke om det i fellesskap, det jo da vi blir gode. Så veldig anbefalt. Bli med, kast dere rundt og skriv et innlegg til IFC for begynnere, for summen gjør at vi alle blir bedre med IFC. Ja. Ja. Så bra. Vi har snakket litt om, og kommer litt tilbake til, at vi har jo veldig sterk kompetanse på IFC in-house i Daniel. Og at vi kanskje, altså vi har registrert at det har vært stor interesse for det foredraget her, Sten. Og det at vi kanskje kan dra det her videre i det her forumet, det noen ting som vi ønsker å uteske litt. Ja. Men hvis ikke det var mer spørsmål til Sten om veilederen, så kan vi kanskje gå videre til neste post. Du skulle gi oss litt inntrykk fra det store utlandet. Ja, altså det her, det bliver sådan lidt en personlig oplevelse af, hvad det vil sige at være på en summit. For der sker ret og slet så mange ting, og man kan ikke være overalt på en gang. Så, men prøv at trække lidt nogle linjer, og hvad det betyder for, hvorfor er vi med på det her omrejsende cirkus. Disse summits er jo noget, som faktisk arrangeres 2 gange i året, og det plejer at være ganske fast, at der er et sted mellem 500 til 600 deltagere fysisk, og så er der et sted mellem 200 og 300 deltagere online. Så det er jo ganske stort show, som kører til starten. Og det går på omgang mellem de ulike chapters, og det var i Norge i 2023, høsten, september på Lillestrøm. Der er sikkert nogen, der var med der, husker det. Så der kommer til at gå mange år, før det kommer tilbage til Norge. Og så har man, fordi Building Smart er meget stærkt forankret i Europa, ud af 40 chapters, der er 22 af dem europæiske. Så holdes summits, de holdes hver andet år, eller i hvert fald, altså, når der holdes 2 i året, så er et af dem altid i Europa, og så prøver man at gøre et af dem oversøisk. Nu er det så Porto, og så næste gang, så er det i Tokyo. Og jeg tror faktisk, jeg kan sige, at jeg har akkurat fået intel om hemmelig, om at næste år i 2027, så er det Prague og Rio de Janeiro. Så i Building Smart har vi vel lidt på grund af den økonomiske situation sagt, at vi prøver at være med på de europæiske. De oversøiske, det bliver ganske dyrt. Og der plejer kanskje heller ikke at være så mange nordmænd. Så det er ikke sikkert, at jeg skal til Tokyo på høsten. Men det kommer også lidt an på, hvad som sker i bakkulisserne.
Jeg skal kanskje komme lidt ind på det. Så det er her, altså disse summit, det er ligesom den største mødeplads, vi har, hvor alle kan møde hverandre. Og det handler om standardisering, og det handler om implementering af OpenBIM. Så her er det alt fra vældig overordnet, hvorfor vi gør det her ting, og så helt nede i masse praktiske eksempler, og så sidder der så også grupper, som diskuterer principper for næste version af IFC og sådan nogle ting. Og det er alt, hvad der kan krybe og gå, som har en eller anden berøring med OpenBIM, som deltager her. Typisk er det ikke her, at den største del af udviklingen sker. Jeg skal ikke sige, at der ikke sker udvikling. Men det er i hvert fald her, man først og fremmest får lære om den og høre om den. Jeg ved jo, der sidder folk, som også sidder i enten Zen og ISO og diskuterer. For eksempel har man jo startet op arbejde med den næste version af IFC, som nu ikke længere hedder IFC 5, men IFC X, fordi man har ikke fundet ud af navnet. Om det er udvikling, eller om det er snak om udvikling og så videre, det skal jeg ikke kunne sige. Men det er først og fremmest for den almindelige deltager, det her man vil kan mødes og lære om en masse ting. Hvad jeg gør her, altså jeg prøver jo at være lidt til stede for de norske medlemmer. Jeg har også selv haft præsentationer i går, og så skulle jeg egentlig også have haft en anden præsentation akkurat nu i dag. Den fik jeg tørt af på en anden, så jeg kunne være med her. Så der sker ganske mye. En af præsentationerne var også at være med i den her deltager i det, der hedder Water Utilities Strategic Group. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, det er jo fordi vi i Norge nu med samarbejdet med Oslo VRV og de retningslinjer, vi har lagt nylig, faktisk er nogle af de første i verden, som har lavet noget helt konkret på, hvordan man skal modellere VA-modeller. Og det er jo egentlig det, som den der Water Utilities snakker om, og de er jo egentlig ganske begejstrede for det. Men altså, der sker vældig mange ting samtidig, så vi prøver at koordinere os lidt og snakke sammen etterpå, men vi får ret slet ikke med os alt. Heldigvis så har de lavet sådan jeg har en app, hvor man kan gå ind og se på alle præsentationer, og hvis der er 2 præsentationer samtidig, man gerne skulle få med begge, så kan man faktisk se optag af det. Og de optag, de er tilgængelige i en måneds tid efter. Jeg tror, i hvert fald en god tid efter. Så når man er registreret, så får du faktisk tilgang og kan se det igen. Og det er ofte lidt sådan muligheden for at hænge på. Jeg har, fordi jeg også jeg leder chapter, så er der en masse sådan nogle mere sådan intern politiske, intern hygiene, grejer, masse småmøder og så videre, som gør jeg ret slet ikke for med mig alle præstationer. Og det er jo simpelthen vigtigt, det er veldig nyttigt, men derfor, når jeg kommer hjem, og jeg skal nok bruge en del af min påskeferie på at catche op på det faglige. Så jeg har ikke fuld billede af, hvad der sker fagligt på det her tidspunkt, for det sker, mens vi snakker nu. Så men det giver en veldig god indsigt, og man ser nogle tendenser. Det her, det er jo lidt den store kirken, hvor menigheden, hvor alle er enige om, at OpenBIM er bra. Og det er jo, det bekræftes jo altid, og derfor på den måde er der ikke sket så meget der. Det vi ser, som virkelig snakkes om, det er, at der i vældig mange foredragstitler, især på del 2 og 3, DAG 2 og 3, som er mere sådan hands-on, så står der AI på alt, altså kunstig intelligens. Og selv der, hvor der ikke står det, så snakkes der om kunstig intelligens. Så det er, og det er ikke bare boss længere, nu viser man altså, hvordan ting skal gøres, og også, hvordan det ikke skal gøres. Der er stadig mere fokus på selvfølgelig implementering, hvordan man skal arbejde. Så er der de her, altså den der Water Utilities, som jeg skrev, hvor man ikke har fået lavet et domæne i Building International endnu. Disse domæner vi afspejler lidt med domænerne, og vi har i Norge
I Norge er mange af de domæner, de er jo handler meget om erfaringsdeling og præsentationer. Det gør man også i de internationale domæner, men det er samtidig meningen i de internationale domæner, at det faktisk er dem, som også er fagekspertisen, og hvis der skal udvikles en standard, så er det dem, som egentlig er ekspertgruppen, og som skal gennemføre projekterne med hjælp fra det, der hedder Management Office, altså fra administrationen. Vi har jo en lidt anden måde at gøre det på. Vi lader domænerne kanskje stå mere for erfaringsudvekslingen, og når vi skal producere et eller andet, så nedsætter vi en arbejdsgruppe. Den arbejdsgruppe kan selvfølgelig bestå af folk fra domæner, men at man siger, at der har vi et dedikeret arbejde, og så laver vi en arbejdsgruppe med en projektleder og med facilitator til typisk Building Smart. Så er det facilitator, men så har man en ekspert. Så det er en lidt anden måde, vi gør det på. Så både på energisiden og på det, der hedder maritimt, altså typisk havne, og alt, hvad der står yde i vand, og også vandafløb eller vandbehandling. Det er, der har man ikke fået etableret domæner endnu, og det er ret og slet, der er nogle ganske strenge regler for, at man skal have mindst et internationalt medlem, og være internationalt medlem, der skal du lægge ganske mange penge på bordet for at være det. Så derfor er der ikke dannet det endnu. Men der er grupper, som de snakker fortsat sammen om det, og så videre, og man kan gøre masser af arbejde, selvom man ikke kalder sig domæne. Så det fungerer lidt som en norsk arbejdsgruppe. Og så ser vi, at europæiske chapters, i hvert fald ikke alle, men flere, begynder at virkelig at organisere sig direkte mellem sig. Ikke bare tidligere, for ligesom at alt gik igennem Building Smart International. Nu ser vi, at Building Smart International, de holder på med deres ting. De står for typisk netop de internationale standarder. Og så er der mange andre ting, som vi egentlig selv kan gøre, også fordi chapters, mange europæiske chapters begynder at være vældig modne, og har vældig mange flinke folk, og gør vældig mye bedre. Og der er faktisk ret og slet, vi begynder at blive vældig godt kendt med hverandre. Vi har et været ganske stærkt nordisk miljø, kender hverandre godt der, og er også begyndt at knytte ganske stærk kontakt med de tysktalende, altså som er Tyskland, Schweiz og Østerrike. Og så er franskmændene faktisk også koblet sig på. Det er de kæmpeflinke folk, nogen fra England. Så det er sådan lidt, at begynder at være nogen. Og det er ikke for at ekskludere nogen eller andre, det sker lidt organisk, dynamisk, at man finder ud af, at her er der faktisk nogen, der holder på med det samme, og er kanskje lidt på samme udviklingsniveau, og ser nogen, der har de samme behov, og så begynder man at snakke sammen og faktisk om at gøre nogle ting sammen. Og så nævnte jeg den sidste her, kvinder i BIM, det er faktisk også noget, man er opmærksom på. Det er jo ikke alle lande, som er som Norge, hvor ligestillingen i hvert fald er kommet ganske langt. Der er stadig mange kvinder, som sliter karrieremæssigt og kommer frem med sine idéer. Og de har faktisk også et arbejde, som man har inkluderet. Og hvor de laver ligesom en mentorordning for, hvordan kvinder kan hjælpe med at fremme hverandre. For det er der ret slet behov for. Og jeg kan ikke sige det derfor, men vi ser, at der er flere kvinder med i Building Smart i Jørgen, der har været tidligere. Jeg har været med nogle år, og på det første møde, jeg var med i 2009 og 10, jeg tror ikke, der var en eneste kvinde med. Ret og slet. Så det er veldig fint, at vi er begyndt at blive lidt modne, og der er flere kvinder, der også har ledende stillinger i ledende roller i forskellige om det er altså grupperinger i Building Smart, der sidder flere med i styret og den slags. Så det er bedre, at der sidder bare en i styret. Så lidt om programmet, når man kommer. I år var der faktisk et forprogram. Der var sådan en hackathon for typiske programmører, som har en vældig høj teknisk tærskel med folk, der har en eller anden teknisk udfordring, der er noget, der ikke helt fungerer automatisk, og så kaster flere sig over det og kommer med forslag og løsninger. Så det er jo selvfølgelig veldig morsomt. Så der var lidt sygestart før det, men konferencen startede i tirsdags på dag 1,
Og som altid, så er det vældig sådan, det er meget overordnet, hvorfor er det, vi holder på her. Og det er lidt sådan en del af roadshowet. Og den har jeg hørt nogle gange. Der er selvfølgelig altid noget nyt, og og ikke mindst her, så har der vist kunstig intelligens at være noget, man snakkede vældig mye om. Noget, jeg fortsat savner og siger på ind- og udpust altid, er, at vi skal blive flinkere til at komme med tal på, at når du bruger BIM, og når du er med i Building Smart, jamen så får du faktisk, kan du se positiv effekt på bundlinjen. Og at det er først, når vi kan det, at vi kommer til at tage af. Og det synes jeg stadig, vi er for dårlige til. Der er lavet stadig lidt for prægning for menigheden her, og jeg tror, at vi vil være bedre tjent med at gøre os selv lidt mere salgbare. Vi er jo ikke kommercielle, men ret og slet for budskabet lidt bedre igennem. DAG 2 og 3, det er jo parallelle spor, der sker vældig mange ting samtidig. Det er jo der, hvor man kan ikke være med på alt, men man kan så samle op etterpå ved at se indspillinger. Og på det praktiske niveau, det her er der vældig mye marknyttigt. Nogle titler er kanskje lidt bedre end indholdet, og så er der noget indhold, som er rigtig, rigtig godt. Så her er det vældig meget spændende, og det er nok her egentlig det, man jo egentlig kommer for, hvis man virkelig vil have noget fagligt med hjem. Og DAG 3, det er også starter med parallelt spor, og så efter launch, så samler man sig igen og opsummerer. Og for mit vedkommende, så sker der en masse ting i parallel. Både ting, som er planlagt. For eksempel nu skal jeg efter det her møde løbe til et andet møde i det, der hedder European Open BIM Forum, som er en gruppering af europæiske chapters. Og så sker der også nogle lidt ad hoc ting, så i eftermiddag, som også er uden for program, så er der en gruppe, som er begyndt at blive opmærksom på, at ISO 19650 del 1 og 2, den har faktisk pludselig ændret sig, og man er kanskje lidt sent ud af starthullerne med at begynde at kommentere på den. Så der er lidt stemning. Standard Norge er jo vældig godt med her. Der var møde i tirsdags i spejlkomiteen SNK 257, så Norge er godt med her og har kommenteret. Fordi det var i tirsdag, så kunne jeg desværre ikke være med på mødet. Så ja, sådan er det jo lidt, når man ikke kan være flere steder. Men bare for at beskrive lidt, hvordan hverdagen ser ud hernede. Så vidt jeg har kunnet tælle, så er vi 11 nordmænd. Vi siger jo, at man kan melde sig på den norske delegation, og når man er der, så kommer vi på en fælles WhatsApp, så vi kan informere lidt om, hvad vi gør, især på det sociale program på kvelden, og kan stikke ordene sammen og snakke lidt om, hvad som sker i løbet af dagen. 11 nordmænd, det er lidt lavt. Det plejer at være en 15-20, når det er i Europa. Så jeg ved ikke, om det er en tendens, eller fordi der ikke er direkte flyvning, eller fordi krisen i byggenæringen, den biter. Det er kanskje lidt forskellige årsager til det. Så som sagt, der var 2 indlæg fra Norge. Der var flere indlæg fra Norge, 2 fra Building Smart Norge. Som sagt, det er et retningslinjer for VR, og også det, der hedder Open BIM Harmony. Jeg skal komme lidt ned, jeg har et par sider på hvad det er. Der var også nogle indlæg både fra norske Catenda ved Hovabel, og så et navn, som kanskje er nyt for mange, og det hedder Lactmus. Hvad er det? Jo, det er jo Lars Christian Fredenlund, som de fleste nok kender som direktør og ejer i Cobuilder. Han har solgt Cobuilder og har startet som sig selv, som rådgiver nu. Vældig stadig mye inden for digital produktinformation, og firmaet hedder ret og slet Lactmus. Så det er gode gamle og kendte Lars Christian Fredenlund. Han er nede og gør som altid en kæmpe job for digital produktpas og så videre. Sammen med Catenda, som havde et indlæg, som jeg desværre ikke fik set, men jeg skal se optag på, som handler lidt om noget, som er lidt, kan man sige, overset, nemlig denne Open CDE. Vi trænger, altså det der IFC-format, der er så meget snak om IFC-formaterne, men
egentlig kan man udveksle al information med API. Og det er jo egentlig det, som er den tanken bag den kommende version, IFC X. Men vi trænger faktisk ikke at vente. Vi kan egentlig lave API'er allerede nu, som gør det muligt. Og det er faktisk noget, som Håber har et vældig godt point. Så det er ret spændende at læse om. Siden jeg nu selv har snakket om det her, så skal jeg bare lige sige, at den her retningslinjer for VR, detaljer, den jeg blev bedt om at præsentere i går. Den er baseret på OpenVM IFC. Jeg ved ikke, om alle kender den. Kan lastes ned gratis fra hjemmesiden. Den ligger på hjemmesiden under standarder og branchestandarder eller publikationer, tror den hedder nu. Den har et fokus på at løfte informationskvalitet, og den har også et livsløbsperspektiv, altså FDV. Vi oversatte den eftertid til engelsk for at spille ind i den her Water Utilities Strategy Group. Frode, som er med på mødet her, og Indre Langeland og jeg, vi præsenterede den for, jeg tror, var det i januar eller sådan noget, vi gjorde det. Og der var der en række af flere andre præsentationer. Jeg synes, vi fik sådan en med tilbagemelding, at jo, det var fint nok. Men det virker som om, at det har modnet så lidt, Frode, kan jeg så sige. Der var væsentligt større begejstring i går. Så det er jo lige mye kudos til dig, Frode, og Indre. Så det her, det er faktisk noget, der virkelig er lagt mærke til. Og det viser jo, at der er behov internationalt. Det er kanskje lidt, man tænker ofte, hvad kan lille Norge gøre internationalt, men husk på, at uanset hvilket land du kommer fra, så er det bare enkeltpersoner. Og man er ikke bedre end det miljø, man har. Og i Norge har vi vældig stærke miljø, og vi har også, fordi vi er vældig åbne, vi har frie dialoger, og det gør, at vi er ret flinke på innovation og komme til enighed omkring nogle ting ganske fort. Og det, at vi kan slænge en retningslinje i bordet, som bare har taget 1,5 år. Jeg ved, der er nogen, der synes, det tog lang tid, men der er ikke mange andre lande, der klarer det så rask. Det er ganske imponerende. Og det her, det giver jo altså... Jeg er helt sikker på, at hvis der skal laves noget internationalt, så vil man selvfølgelig se på det. Og det betyder så også, at Norge får stor påvirkningsmulighed. Det andet er den her OpenVM Harmony. Det er kanskje ikke alle, der ved, at den findes. Men det er faktisk en europæisk version af Puffin. Jeg har ret og slet oversat del 1-3, den første halvdel af Puffin, som er det her rammeværk fra Building Smart Norge, hvordan man organiserer informationsproduktion. Som består af vejledninger, metoder, maler osv., som gør det vældig enkelt. Og der er vældig stor interesse for OpenVM Harmony, og nu begynder faktisk store lande, både Tyskland og Frankrig, og vil implementere, de er i gang med at oversætte. Der er flere lande, der har oversat til sine enkelte sprog, er i gang med at snakke med lokale myndigheder og brancheorganisationer, for at få dem til at forstå, at det her er noget, man trænger. Og der er situation i tilnærming, og ikke mindst fordi der er ligesom nogle lande har allerede noget fra før, som har en relevans i ISO 19650, og de oplever kanskje det her som lidt sådan i konkurrence med det. Men deres tilnærming er ofte at sige, okay, vi ændrer det, vi har, så det matcher mest muligt med OpenVM Harmony. Og det er et kæmpe fint tilnærming. Og så er der andre lande, som ikke har noget fra før, som bare synes, det er, wow, det var fantastisk. En gavepakke, at her er der nogen, der har kommet og givet os noget, vi kan bruge. Så det her, der er virkelig stærk interesse for at harmonisere. Og så er der en gruppering, der hedder EUBIM Task Group, som er en gruppering af europæiske offentlige bygherrer og ejere. Og de har nu etableret et projekt, hvor de vil arbejde med både OpenVM Harmony og så Building Smarts International sin kurs- og certificeringsprogram, det der hedder PCERT. Og det er jo et super boost, at så stor og tung gruppe faktisk vil begynde at arbejde med det, der er den europæiske version af Puffin. Så det her, det er virkelig gør. Vi havde en præsentation i går, og det tog helt op. Der var stor interesse, og det var kæmpe positiv feedback. Og igen, norsk initiativ, som er med til at præge i det omfang retningen.
Så Norge, vi er altså langt fremme fortsat, men selvfølgelig er vi ikke alene om det, og derfor er det vigtigt, at vi mødes på disse arenaer for at kunne koordineres. Så, men vi har mange års erfaring, og bliver lagt mærke til, fordi vi er flinke til at dele, og er ikke vanskelige at komme i kontakt med. Så der er flere og flere, der forstår, at vi må standardisere mere, vi må have mere kompetence, og være et bykerne især må stille tydeligere krav. Og jeg kan bare sige, at jeg ved ikke om, er der nogle af de norske bygherrer, som er med i EU BIM Task Group i dag? Er nogen, der sidder med her, som ved det? Fordi mig bekendt, Statsbygg var tidligere vældig engageret, at de har ikke nogen der. Og det her er en kæmpe mulighed for at høre, hvad der sker i andre lande. Så det er altså faktisk noget, jeg mener, man bør interessere sig og kanskje få nogle nordmænd med der. Jeg vil jo også anbefale, at flere bygherrer, der sidder med her, faktisk vurderer og se på principperne i, når det er norsk, så er det jo Puffin, og gerne tage kontakt med os, fordi det her, det er ISO 19650, og i norsk i Puffin er det også NS 8360. Så det her, det er egentlig bare en operationalisering af etablerede standarder. Så faktisk opfordrer Christian lidt til at være med i det internationale arbejde. Det her, det er kæmpe spændende, og man lærer vældig mye af det. Så det var lidt, hvad jeg rak at sige, og hvad jeg har fået med mig nu. Tusen takk for det, Sten. Imponerende at det går an å summere opp så mange inntrykk så raskt som det gjør her. Så det er veldig artig å høre på. Jeg vet ikke om det er noen spørsmål til Sten? Hvis ikke, så tror jeg vi bare klapper og sier takk til Sten. Og der kommer applausen nå, ja. Det var storhet. Og da er vi der at vi har igjen bare 1 minutt av møtetida. Så da gjør vi det elegant sånn at vi hopper til siste punkt på, skal vi se? Jeg tror, jeg hopper ud, så jeg får hjemme over et andet møde. Men jeg skal sende begge præsentationer, som Torkel, kan den bare lægges på domænesiden nu? Ja. Ja. Det kan vi. Der gør vi det. Flot. Vi ses. For så godt møde. Vi ses. Ha det. Skal vi se. Deler jeg presentasjonen min nå? Ser dere den? Så bra. Ja. Da hopper vi rett til siste punkt på en avslutning, som handler om at neste domenemøte er 29.5. Klokka 9. Programmet er ikke 100% klart ennå, men vi forsøker i hvert fall å få med oss en presentasjon fra NMBU og Harald Nitavski, som vi egentlig har hatt på tapet ganske lenge nå, men forhåpentligvis lykkes med å ta neste gang. Harald har laget en ganske sånn fin info om hva det innlegget handler om, og jeg tenker at her er det virkelig erfaringsdeling på høyt nivå, og vi gleder oss til å høre hva Harald har å meddele om det her. Ellers da, så viser jeg til det som blir lagt ut på internettsida og på domene sin side der. Så kan man ettergå det og kanskje ta det for seg når det nærmer seg påskeferie og gjøre som Sted og bruke deler av den til å sette seg inn i litt fagmaterie. Så da tenker jeg at vi runder av der, og så sier jeg takk for møtet. Takk for møtet. Ha bra. Ha bra.